God aften og rigtig hjertelig velkommen til Dansk Melodi Grand Prix 1991. Ja, og tak fordi I mødte så talstærkt op her i Aarhus Musikhus. Og selvfølgelig velkommen til alle seerne derhjemme i stuerne og til P3's lyttere. Din musik, min musik, forsigtig, frisk og fin musik. Skrid musik, blid musik, for alle og et vær. List musik, trist musik, utroligt svær og trist musik. Grov musik, sjov musik, og meget, meget mere. Casanova, det smukke elskovs ord. En klar magi. Med drømme i en læsel, der går. Casanova kan lege via vind. Bliver den måske rigtig kærlighed. Young baby, et med to. Melodi nummer 1, din musik, min musik, 243 stemmer. Lige der, hvor hjertet slår, har fået 276 stemmer. Casino, 81 stemmer. Du er musikken i mit liv, har fået 147 stemmer. Og det, der foreløb i anden pladsen, nemlig med Express 2 til Kina, har fået 208 stemmer. Ja. Det betyder,
Melodi nummer 4, lige der hvor hjertet slår, har vundet med 3.819 stemmer. Vi skal have Anders Fransen hernede på scenen, og vi vil også gerne bede tekstforfatter og komponist Michael Elo om at komme herop. Ja, han står jo oppe i koret. Kom herned, han skal herned. Vi har dem begge to. Vi følger med.